Hej og velkommen til en lidt anderledes video. Lige nu der vil jeg bare gerne sådan fortælle lidt om sådan, hvordan man sådan er reborn mor og reborn far selvfølgelig. Ja, jeg skal ikke lige tage af hende den store, for hun gider ikke rigtig lige nu. Men vi har også en lille mand derovre. Hvis du lige tager ham med. Og som I kan se her, det er de to helt små. Og man skal ikke skamme sig over at være mor på den måde her. Og hvad det hedder, man laver alt med dem, som man nu vil gøre med et rigtigt barn. Jeg gør i hvert fald. Og så kan det jo også være, at deres far også vil sige sådan nogle ting, og ja, ham her, han er bare lille Minu, han er bare lige blevet gjort natklar, fordi han skal snart sove. Og hvad det hedder, vi leger med dem, tager på ture, tager på ferie med dem. Vi laver alt muligt med dem, faktisk. De har de der bestemte natterutiner, morgenrutiner. Alt muligt forskelligt, ligesom man faktisk gør med rigtige børn. Men grund til, at jeg ikke er rigtig mor, det er på af baggrund af, fordi jeg har et usynligt handicap, og jeg ikke kan tage vare på et barn. Og jeg simpelthen ikke tør, eller jeg tør godt, men jeg vil få at vide af kommunen, at det ville skulle fjernes. Så, og nu ved jeg så ikke, om deres far også vil sige lidt, fordi de to små her, de er i hvert fald ved at være godt trætte. Ja. Skal I tage i seng, skat? Hvis I gerne vil se, hvordan man putter de små her, ikke? Ja, så skal jeg nok følge med. Ikke? Så må man fortælle om det, nemlig. Det er derfor. Så jeg prøver lige at følge med hende. Jeg tager lige kameraet derovre. Ja. Bare roligt. Så. Nu får I lov til at se, hvordan det er. Det er også det, som Torben han sagde, der er alt for meget lort inde på det her lille lorteværelse. Ja. Men du skal bare blive... Ja, vi får så lidt af et problem. Kom ud. Kom du bare ud. Så... Ja, jeg beklager sådan, at vi ikke rigtig har så meget plads til at putte dem på. Og som jeg også lige skal have sagt, jeg bor på et bosted, fordi at jeg ikke er beegnet til at have min egen lejlighed lige pt. Og det der Det var Mine, der blev skrækket. Vi har et par stykker. Vi har en mere, som der ligger herovre i varmevognen. Lige herovre. Hvis det skulle være. Ja, skal være noget her. Hun ligger lige dernede. Lige der ligger hun. Og i den store har vi der. Far, stop! Ja. Far, det er pinligt. Ja.
at hun synes, alting er flov lige pt. Ja, Det er, fordi hun er i en vanskelig alder. det er hun. Nej, jeg er ej. Jo, du er. Jo, du er. Og det er jo en lille, en af de små, vi har. Så har vi sådan en barnevogn til dem. Og så har vi en klapvogn der. Og så har vi noget, der hedder rejse derovre. Jeg zoomer lidt ind, så I bedre kan se det. Okay. Nogle rejseklapvogne her. Hvad var det sket? Hvad var det? Deres mor lammer endnu. Så endnu lammer hun med det der restedyr der. Så har vi en hel masse bamser til dem og en små her. Men ham den store, der sidder herovre, det er også den der til at sidde og give mad i. Jeg skal skygge for det. Det er også den der stol der, vi har købt til dem. Jeg skal give dem mad i. Så ja, vi har lidt for meget til dem, faktisk. Så siger jeg. Og hernede under har vi hernede har vi alt deres tøj. I de der tre, der står dernede. Så skal I ikke se den sidste dernede. Nej, det her lort, der ligger foran. Men det er dernede, vi har resten. I den dernede. Og det er til vores ældste datter. Så. Som ikke bor hjemme. Så hende ser vi ikke engang ret meget til. Pige, du bruder. Ja, men nu vil jeg lige filme ned, så I kan se tøj. Det er drengenes tøj, det der. Ja, der. Okay. Over den anden, vi har herovre. Og der er herovre. Det er pigernes tøj. Det er pigernes tøj. Og det er ikke småtingsafdelingen, vi snakker om her. Så bare Nej, det er det fandme ikke. Så. Og det der sidste, det er helt små tøj. Men nu vil min deres mor lige sige noget. Ikke? Hvad vil du sige? Nikolaj. Okay. Nu skal jeg lige til at i gang med at vugge ham. For ellers så sover han ikke før om 6 timer. Og så vi viser sådan fortsæt lidt af videoen, mens de sover sådan som en lille sådan aftenvlog med sådan hvad vi laver sådan på en løbet af aftenen, sådan når vi har forældretid. Sådan hvad vi sådan sidder og laver sådan i løbet af en aften. Og så vil jeg lige få taget ham, lige at få lagt ham i seng, og der var lige en mere dernede. Undskyld skat. Der har vi en mere. Der har vi en til. Hun plejer at sove sammen med Mino dernede. Og hvad? Kan du vinke til kameraet? Vinke til dem? Ja. Og så har vi en mere lige derovre. Ja. Så kan du sidde og passe på lillebror. Og lille søster, ikke også? Så nu vil min bedre halvdel at lave en outro på den her video her. Så vil jeg bare lige sige, at vi kommer nok op med sådan muligvis sådan en vlog i morgen. Og jeg kommer til at lægge op hver lørdag. Og min forlovede, han kommer... Det var. Nå.
Hvis I vil gerne se mere af vores, ikke? Så husk at abonnere her og en kommentar og like her. Ja, ikke? Så ser I, hvad vi laver. Ikke? Så, og hver fredag lægger jeg op på YouTube, og min bedre halvdel ligger op hver lørdag. Ikke? Så kan Og så skal jeg lige huske at sige, gå gerne ind og abonner til min kanal, og smid gerne en masse likes, fordi det vil jeg sætte rigtig stor pris på, og kommentarerne, som der sådan, I ved, der er nedunder, så vi ses nok i min vlog, eller hvad det nu ender med. Ja, det har jeg fra en anden YouTuber, bare roligt. Så indtil da, hej hej!